kommet herind? Den er gået. Den har ben. Jamen, det er sammen med alle de andre. Ja. Der er den i din taske. Ja, det er godt. Skal vi lige have lidt mere foto af den? Nej. Den er sød. Den er rigtig. Ja. Prøv lige at se, hvor lille den er. Den er dejlig. Ja, den er fint. Ja. Det er så flot. Mm. Hvor fint kommer den? Hvad? Det gør ikke noget som helst. Jeg vil bruge, at det kommer til at bruge. Hvor er det faktisk pænt langt, hva'? Ja. Nu er den glad for det der. Ja. Tror du, den er lidt spasset? Ja.